tak for nomineringen. Og så tænker jeg, fordi jeg er sådan lidt imod det her med alle sammen skal springe i baljen på Facebook, så vil jeg gerne nominere Lasse og Mathias og mig selv en gang til, så god dag! Okay, jeg kan ikke se, hvor der er nogen. Kom så, Danne, gå med. Det er sådan, at jeg har et ur, som er, der står Water Resist 200 meters, hvis I kan se der. Kan du se det? Lige. Ja, det kan sådan nogenlunde ses, der står 200 meter. Det er sådan, at det tror jeg så ikke helt er helt rigtigt, så må vi lige se. Og rulletekster!